Er du en af dem, der tit har kolde fødder, både vinter og sommer, så kan vi altså anbefale Ivanhoes uldsokker. Der er 90% uld i, og så 10% kunststof, som gør, at de er mere slidstærke. Og de er overraskende slidstærke. Vi går i dem hver dag. Så kom ind og få et par varme sokker hos F&E Outdoor.